Hold da kæft, mand. Men den hopper mere, end den kører, man. Så er der vand der. Det var over den røde der. Sådan, Stefan. Nå, skal man ikke lige kunne komme det sidste stykke der? Åh, jeg skal vist have ned, der er nogle myggespray på. Kom nu. Yes! Til tops. Jeg tror bare, jeg kommer over den sidste kant. Ja, det... Men det er lige det der med at vende. Du har også en lidt anden bil, end jeg har. Ja, ja. Ah! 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 Hvor hænger